Det blevet tid til at afsløre, hvem aftenens tre finalister er. Ja, og den første sang, der er videre til finalen, er... Det er sang nummer 10, Alvin Freddy med Music for the Road. Den næste sang, der er videre til finalen, er... Sang nummer 3, Heyyy med Rasmussen. Og den tredje og sidste sang, der er videre til finalen, er... Det er sang nummer 2, Starlight med Anna Ritzmer. Christian, hvad er det første spørgsmål til mig? På en flot tredje plads. Med 19% af stemmerne, sang nummer 10, Music for the Road med Alvin Freddy. Ja, så er der kun to sange tilbage. Men hvem bliver vinder af Dansk Melodi Grand Prix 2018? Jeg får helt hjertebanken. Med 50% af stemmerne har vi på førstepladsen sang nummer 3, Heyyy med Rasmussen. Tillykke. Jonas, din dejlige viking. Kan du nu ikke være så sød og gå ud og erobre hele Europa med en fredelig sang? I promise. Jeg vil gøre det allerbedste. Må ikke det nok skal gå? Sådan skal det lyde fra en viking. Nu skal vi have Anja Nissen. Sidste års vinder på banen. Og Jonas, du bliver her. Du skal lige have et lille trofæ med hjem. Med at blive kåret, fordi vi skal have næsten ind med det flotte trofæ. Og det må du sætte i stævnen på dit vikingeskib, og så må du sejle derudad. Dejligt. Sådan der. Og nu, Jonas, må du godt gå ud og gøre dig klar til at synge vindersangen en gang til.